war ein Kleopatra, der siebte Pharao, eine Elendsweine. Mit Kongeri überfallen, men jeg var stadig Ægyptens dronning. Jeg svor at forsvare mit folks antikke skatte, og begav mig imod pyramiderne. Der, under den store sfinks, lå en skjult grav. Endnu igennemtrængelig labyrint med dødelige fælder og skjulte farer, for evigt beskyttet af en ældgammel gro. En hær af levende døde, tusinde mumificerede krigere, der ventede på ordre til at stige op fra graven og forsvare Egyptens sidste store skat. Gamle fælder blev sat. Og graven forsejlet. Under Isis gyldne krone kaster jeg min forbandelse. Kleopatras forbandelse! Lad det stå skrevet! Scooby-Doo i Kleopatras forbandelse.